flere forslag så jeg kan det hele ord, det ord, jeg skal bruge. Og det gør det allerede efter på, man kan jo se på senere tidspunkt downloade endnu bedre som der er endnu lettere at bruge. Men især for eksempel til Samsung, som der er den nyeste af den her model, der er Galaxy 3. Den er lige netop noget mere større end denne her i telefonen også. Så det bliver en mellemting mellem en pad, som der er sådan her, ikke? Og en mobiltelefon. Ej, det hedder man jo ikke at se. Ej, det er jo lidt for langt.